Hello everybody and welcome to my Let's Play. Vi spiller som normalt noget Minecraft. Jeg ville have op til noget Far Cry, men det virker stadig ikke. Det kan ikke. Ja, det gider ikke gemme min data, og det er lidt sur over, så bliver det flipper lidt ud, og så gider jeg ikke spille det. Do I got a soul? Nej. Into. Lort, træting. Træting. Hvad der? Og jeg skal bruge den. Oh Jesus. Det var sgu da egentlig lidt belastende. Pis mig i øre, mand. Kammerole. Eller bøg, eller... Ha! Bøghuller, mand. Pis mig i øret. Jeg kommer nok til at snyde om lidt. Fuck det her. Hvorfor fuck? Så skal jeg smage, at jeg lige fik respawnet det. Så fuck det af engang, mand. De skal ikke engang kigge på en for at skyde en. Wow, det var da egentlig fucked up belastende det, mand. Det er sådan nogle ting, jeg fucking mad over. Ja, undskyld, jeg havde lige glemt, at jeg sad optaget. Jeg troede bare, jeg sad og spillede. Meget lang stillhedspause. Meget undskyld. Så folk sikkert bare tænker, fuck, er du galt med mig? Jeg siger jo ikke skidt. Jeg havde bare lige glemt det. Skal være meget koncentreret med byggeri. Ja, nej. De der zombier, de fucked up kloge, man. Det er helt vildt. Oh, Jesus, det er jeg sgu også. Virkelig flipper ud over sådan noget lort. Die. Oh, Jesus, seriøst. For
helvede, mand. Sådan der. Nu på til gang, den kommer ind. Efter jeg var inde og hente jord. Men hvorfor er der ikke... Det der mener du ikke, vel? Sådan. Fuck dig, røven. Gå da væk med mig, mand. Lort i Spider-Man. Jeg har selv en gang været Spider-Man, det er lige meget. Det havde det også, så. Det kan bare blive løg. Hvor er du henne? Okay. Jo. Der. Jeg havde en til stone brick. Oj, jeg gør bare det her. But brother, I can hear you calling. Sådan der, det var dejligt. Stille og roligt fred over alt det der. Det var godt. Ja. Det der. Vi har stadig 12 minutter endnu, og mob drop det der. Min mor får Tupperware på besøg i dag. Det er Tupperware. Som den hedder. Så har hun lavet æblekød, mand. Og vi har købt sådan fucked up. Vi havde sådan købt 2 poser æbler eller sådan noget. Ja, det er noget. Og så har vi været nede og købt sådan en æbleskræller ting. Den gør sådan, at de bliver skåret ud ligesom i diavitter. Hvad hedder det? De der snorede nogen. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Og så skræller den. Du skal bare stå og dreje på et håndsving. Ligesom et håndsving. Og bør, så har du skrællet æbler. 2 poser, indkøbsposer skrællet æbler. Det er fucking awesome. Jeg tror vi købte den i din, eller de købte den i din isenkrammer. Hvis der er nogen der undrer, hvad din isenkrammer det er, så det er fucking butik. Hvorfor er det gjort der? Ja, jeg skal bare lige have fjernet en masse sand, så vi har en masse sand. Det vil være skønt. Jeg tror faktisk også, vi skal have noget glas, men jeg skulle da mene, vi har en masse kulling også. Det er noget til sådan et spil. Wow, lag som ind i helvede. Wow. Okay, og sådan der. Wow, det var vildt. Ja, men jeg regner med sådan lige at få sat nogle vinduer i eller et eller andet i huset, fordi det er sådan kedeligt. Jeg ønsker ikke, hvis I kan have min dør, der står og banker. Det er fordi håndtaget ikke er lukket helt op. Men i hvert fald vinduer i huset, det skal vi ordne. Og har også en masse sand. Og så får vi det i hvert fald. Så ved jeg i hvert fald, hvor jeg kan finde det igen. Hvis jeg kommer til mig. Ej, det gør vi ikke. Jeg tror ikke, kræft så længe, jeg skal bruge mere end 64 glas. Ja. Der kom den. Boom.
Der kom den igen. Sådan der. Så kan vi heller gå længere ud. Jeg tænker, jeg vil lige have noget af det her. Jeg ved ikke, nu kommer jeg til at være under, hvad der er det der blå lort, men jeg vil lige have noget clay. Bare for sjov skyld. Jeg ved ikke, om jeg egentlig har noget, men det har jeg ikke. Jeg ved faktisk ikke, om vi skulle lave det der, hvor vi tager alt det jord, vi har, og så gør hele læg igen. Og gør hele, gør hele øen flad. Eller firkantet. Det overvejer lidt, fordi... Seriøst. Vi kan jo sagtens gøre det. Eller jeg kan... Men jeg ved ikke lige, hvordan det kommer til at gå, og hvordan det ellers kommer til at ske med det og sådan. Jeg har jo faktisk ikke lagt nogen sådan planer om, hvad jeg vil lave med øen, eller noget som helst. Good brother, can you come? Jeg bliver ved, jeg synes, jeg bliver ved med at rykke den maskinmikrofon. Ved du hvad, det gør vi. Det er et projekt for den her næste gang, tror jeg. Jeg ønsker at være firkantet og sådan noget. Helt firkantet. Så har vi også et 3 gange større areal, vi kan bygge alt muligt på. Men jeg ved ikke, jeg kan ikke helt huske, hvordan det er, man overfører et map til et server map, fordi jeg har en Hamachi server. Hvis der ikke er nogen, der ved hvad, så gå lidt. Men jeg har lavet sådan en for mig og min kammerat til at spille. Og der ved jeg faktisk ikke, om jeg skulle overføre det herinde på. Eller lægge det over. Jeg har gjort det en gang med min gamle Hamachi server, men ja, det overvejer lidt godt, fordi det var... Og så få dem til at bygge lidt også på. Det var lige min kammerat, der spiller mest Minecraft. Eller jeg spiller mest Minecraft, men han er i København. Pis, det der havde jeg ikke lige tænkt på. Dum. Okay. Det gør vi sådan her. Så lukker vi lige de der. Den der kan vi godt lide. Men han er i København, så han kunne ikke lige komme på Skype. Og spille lidt. Og så resten, de ved jeg faktisk ikke, hvad jeg laver, men der er faktisk heller ikke særlig mange flere fra min klasse, der spiller Minecraft. Eller jo, det er der, men ja, der er en, der hedder Mikkel Toft. Ja, ham kender jeg jo. Nej, det gør jeg ikke. Jeg har ikke set videoen, så det. Men ja, han spiller også lidt Minecraft, men mest lidt af Fletty. Altså LOL. Men ja, jeg ved faktisk ikke, om helvede alle spiller Minecraft. Som altså... What? Som jeg altså gider at sidde og spille med, fordi at der er mange af dem. Et par stykker af dem, jeg i hvert fald ikke gider at sidde og spille med. Røvbananer. Røvsyge folk. Pis. Sådan der. Kan jeg ikke sidde og vente på langt på. Nej, pis. Så man skal bare bruge dobbelt så meget i år. Flygt det. Det tager dobbelt så kort tid at gøre det her. Og det er makroen igen, der gør, at jeg bare kan leve, mens jeg holder en knap i.
kommer det fra. Hvorfor gør jeg lige her? Nej. Ja, sådan der. Så derfor det går så stærkt. Jeg har ikke noget nok hanke. Okay, vi sparer lige lidt på det. Nu de sparer til nu. Indtil videre gør vi bare lige det her stykke her. Fordi så overvejer, så gør jeg den lige farven lidt større. Og grunden til, at jeg ikke har lagt nogen videoer i lang tid, er, at jeg har været på ferie. Jeg er ikke ferie, sådan en udlandsferie, men oppe hos nogen, der hedder Argentina. Mega fedt. Vi gør lækker. Ej, jeg overvejer faktisk lige at sætte noget musik i baggrunden. Læg igen. Med Minecraft gider jeg ikke rigtig spare lige nu, men det siger jeg lige. Sådan der. Det var så godt nok. Jeg ved ikke, om I kan se det her, men sådan der. Vi skal vælge en anden sang. Sådan der. Jeg håber stadig ikke gør mig. Det er i hvert fald planen. Det kan godt være, at det er lige lovligt højt sådan. Så så. Jeg håber, det er her. Jeg håber, der stadig I fucking kan høre mig, ellers så... Eller jeg gør det. Og ved du hvad, det går sgu. Det så går det sikkert, at det er galt, det skal folk ikke høre mig. Men ja, der er sådan cirka også gået 20 minutter nu. Eller lige 1 minut, men der er ikke rigtig mere givet at lave det nu, så jeg tror bare, jeg lægger på for den her gang og siger tak. Hvor? Det er rettet til næste gang. Hej, vi ses.